Så er første dag faktisk overstået. Egentlig længere dage. Men det er altid sådan lidt underligt de første dage, hvor man starter, fordi man skal lige have alle værktøjer, man har glemt halvdelen af det, og man er ikke lige helt sikker på, hvad det er, man skal bruge, og hvad det er, man møder lige pludselig, når man piller gulvet op, og det ene og det andet. Men det er faktisk sådan, så at efter dag 1, kan jeg vel lige vende skærmen her. Efter dag 1, så ser vi faktisk sådan her ud. Det vil sige, at vi har fået alle gulvene op. Det er støbt nedunder, hvilket vi havde håbet på. Brændenormen er kommet væk. Alle vægge er blevet vasket ned. Køkkenet er fjernet. Skillervæggen her i midten er der er blevet trukket strøm ind i og mangler bare, og der er blevet markeret af til hvor stikkontakten skal sidde. Og så er det, at det ellers bare kører derudad. Det her, det er sådan, som det ser ud ude på terrassen. Jeg skulle næsten til at sige, det ser vildt ud i virkeligheden. Inklusive det her rod. Vi har allerede kørt 3 gange på lospladsen. Så der er virkelig noget. Og inde i det lille depotrum her, der er der blevet skrællet tapet af væggene. Ikke helt færdigt endnu. Og ellers så ovenpå er der også blevet gjort en lille smule. Ikke så meget endnu. Der er bare blevet vasket væg ned, og så er de skabe, der har stået her før, de er blevet skilt ad og fjernet. Og ellers så var der en masse hylder her, der er blevet fjernet. Ellers så igen vægge vasket ned, og vægge vasket ned, og vægge vasket ned. Det vil sige, næste gang, jamen så skal vi lige have spartlet færdig. Alle hullene i væggen skal spartles færdig. Men ellers så synes jeg, det har været en god dag. Der er i hvert fald sket noget, men sådan er det altid her i starten. Der sker altid rigtig, rigtig meget. Og lige pludselig, så er der bare på et tidspunkt, hvor det er, at man føler, at tingene står stille, fordi det er alle smånusseriet, man skal i gang med. Og det er ting, man ikke lægger mærke til, men det er ting, man vil lægge mærke til, hvis ikke det blev lavet. Så det er sådan lidt en... Ja. Men det er fedt i starten, fordi der sker simpelthen så meget, og når køkkenet bliver sat op, så sker der lige pludselig en del igen, og alle væggene hen bliver malet, og der bliver tapseret, der bliver lagt gulve, og lige pludselig så begynder det bare at spille igen. Så det var bare en lille opdatering fra dag 1 herfra, og så ellers så ses vi igen i morgen.
Thank you.